Hej alle sammen, velkommen til denne video. I denne video, der vil jeg lige sige til jer, at jeg vil lave en Ask Me på, på fredag. Så ja, I kan stille spørgsmål lige hernede i kommentaren. Så I har til på fredag. Og til mine venner på Skype, der kan I også bare stille spørgsmål ind på Skype. Og altså, I kan stille spørgsmål. Altså ja, som jeg har på Skype, der kan I stille spørgsmål. Eller dem, som jeg ikke har på Skype, I kan stille spørgsmål nede i kommentaren. Så til på fredag. Så håber vi stiller nogle masse spørgsmål. Så vi ses alle sammen. Hej.